Så. Det er min nye have. Det skal også kun ske noget en gang imellem. Og det klarer jeg alle mine dyr. Mine fugle. Og så det er 2 lam. Og det er en pindsvin. Og det er også en pindsvin. Og mine duer. Så jeg ved ikke, hvad det er for nogen. Den der. Og så kommer får. En får. Og så en gris. Og en gris. Og så en hund. Og jeg ved ikke, jeg har haft en kat. Hvor er min kat? Katten er der, du. Wow, der er den lille mis, den er helt vild. Den er så sød. Hvor er min lille gris? Der. Den skal få farve, fordi den er ikke så flot. Men den er alligevel sød. Så det er alle mine dyr. Jeg elsker dem. Alle sammen. Så. Stort arbejde det var. Virkelig.